tiden 27,93, og det rækker til en foreløbig 3. plads. Så er startsignalet givet til start nummer 8. Det er Cecilie Nør Jensen. Hun rider på Montalino. Og vi skal bede start nummer 9, Ida Gadensgaard, om at følge med ind på banen. Start nummer 11, Cecilie Lykke Christensen, må gerne holde sig klar i pitten. Og start nummer 12, Alexia Takaratos, sponsor klar på opvarmning. Vi er nok klar over, I er lidt stresset, Alexia og Sille. Nej. Pyt. Det er fint. Så jeg tror, at dommeren nikker jer til, I lige får den tid, I skal have. Det er rigtig fint, det her. Ej, hvor fint. Er det hendes første MB? Ja. Nå, okay. Nej, den går rigtig fint. Den er høj, den er. Kom så. Sejt. Flot. Flot. Det er jo kraftigt med flot runde, den der.